Grevens Fejde, det er nok det mest interessante sted i hele Danmarks historien, i min option. Det handler om, det kan godt være forvirrende, og dybest set så ved jeg ikke, om der er nogen, der kan redegøre for, hvad der egentlig skete. Men i store træk, så handler det om, at bønderne, mestendels heroppe i Vendsyssel og Nordjylland, de gør oprør mod adelen og allierer sig med en skipper Clement, som i øvrigt er i ledtog med en afsat konge. Den konge, han vil gerne tilbage til magten i Danmark, og derfor så haver skipper Clemens hær ned gennem Jylland for at bekæmpe adelen. Det, der så sker, det er, at det mislykkes, og oprøret, så at sige, bliver slået tilbage. De lykkes ikke rigtigt med deres forhavner, men der er sket noget i mellemtiden. Der er sket noget i folks bevidsthed, og selvom Danmark på et tidspunkt er et adelsvælde, altså ikke et kongerige, men nærmest en republik, så er der blandt bønder og også blandt almindelige mennesker, håndværkerne, en form for bevidsthed omkring, at det kan måske godt lade sig gøre og gøre oprør og vinde noget ved det. I virkeligheden kan man sige, eller måske i virkeligheden kan man sige, at det her, det er de første kim, der bliver sået til de senere bevidsthedsgørelser omkring eget værd blandt bønderne.